Hej folkens, i dag har vi Lulle med, og vi skal lave kanel-challenge. Så. Okay, vi begynder. 3, 2, 1. Ej, det er stærkt. Giv mig dog noget vand, jeg har ikke fået noget. Gå ud på toilettet så. Gå ikke. Noget. Det er klart. Det sidder helt op i næsen og passer. Det gør ikke selv. Nå. Okay. Prøv at sige farvel, inden det går alt for galt. Og vi ses, folkens. Vi er ude. Vi vil bare sige, vi ses. Og hej hej. Hej. Så Ej, det er frødt.